Jeg vil vise, hvordan man kan opstille forskellige differentialligningsmodeller for bakterievækst. Så nu forestiller vi os, at vi har en bakteriekoloni i en kolbe, og at vi kan holde øje med antallet af bakterier på forskellige tidspunkter. Vi siger altså, at det er muligt at tælle bakterierne. Det er det sådan set også i praksis. Der har man metoder til det. Så den første model, vi vil kigge på, den bygger på, at væksthastigheden af bakteriepopulationen er proportional med antallet af bakterier. Og det viser sig, at differentialligningen kommer til at se sådan her ud, altså en mærke er lige med en konstant gange n. Og her forestiller vi os, at n betyder antallet af bakterier. Og en anden model, vi vil kigge på, det er, at vækstraten, det vil sige, man kan sige, den relative væksthastighed, væksthastigheden i forhold til antallet af bakterier, kan beskrives ved en lineært aftagende funktion af tiden. Så får vi sådan en graf frem for antallet af bakterier over y-aksen og tiden hen ad x-aksen. Og den sidste model, vi kigger på, det er, at vækstraten er en lineær funktion af antallet af bakterier. Så får vi det, der hedder logistisk vækst. Det vil sige, at bakterieantallet vokser og nærmer sig en bærekapacitet, hvor den så ikke vokser længere. Men lad os se på, hvordan vi når frem til de her forskellige modeller. Vi starter med nogle data for bakteriepopulationen, det vil sige, at vi har nogle tal for, hvor mange bakterier der er, til forskellige tidspunkter, til forskellige minuttal. Og det første, vi kunne kigge på, det var jo at se, jamen, hvor hurtigt vokser egentlig populationen her. Kan vi estimere væksthastigheden? Jeg har taget dataene for bakterierne over i et regneark, og nu vil jeg så prøve at regne på tilvæksten. Så kan vi sige, okay, hvad sker der fra vi starter, og så i løbet af det første minut? Jamen, der vokser bakteriekolonien fra 1500 til 1540 bakterier. Det vil sige, at tilvæksten, den kan beregnes som 1540 minus det her. Sådan. Og i det næste minut kan jeg jo gøre det på samme måde. Der vokser bakteriekolonien til 1577 fra 1540. Så. Og det smarte ved at gøre det i et regneark, det er jo, at formlerne kan kopieres nedad. Læg mærke til, at man skal, når cursoren bliver sådan et sort kryds, så kan man trække ned af. Sådan. Ja, så kan vi se, at der sker noget sjovt med tallene her, fordi fra det 6. til det 60. minut, der er selvfølgelig en stor vækst. Så hvis nu, at jeg i virkeligheden er mest interesseret i tilvæksten per minut, så kan jeg jo ikke bruge de her tal til noget, så dem sletter jeg bare. Og lige stand hernede, der er også en pause i optællingen fra 65 til 120 minutter, så dem sletter jeg også. Så har jeg altså her et udtryk for tilvæksten per minut, det vil sige, det er jo en form for væksthastighed. Og så kunne jeg jo se, så kunne det jo være oplagt at sige, jamen, må det ikke tilvæksten er proportional med antallet af bakterier? Det giver jo god mening, at hvis der er mange bakterier, så har de en større tilvækst per minut, end hvis der er få. Så jeg prøver at lave et xy-punktplot af tilvæksten per minut som funktion af antallet af bakterier. Så man skal finde sådan et xy-punktdiagram her. Sådan. Så
sådan her, og jeg kan se, jamen det kunne godt ligne, at det ligger på sådan cirka en ret linje. Så nu vil jeg lave lineær regression. Jeg lige skal blive af med nogle af de her linjer. Jeg højreklikker simpelthen og sletter. Den her sletter jeg også. Og så højreklikker jeg på et af punkterne her og tilføjer en tendenslinje. Og det skal være en lineær tendenslinje. Og jeg laver lige nogle indstillinger. Fordi nu har jeg jo sagt, at tilvæksten skal være proportional med antallet af bakterier. Og det betyder jo, at min lineær funktion skal være en proportionalitet, en lineær proportionalitet, så derfor så skal linjen gå igennem 0,0. Jeg vil også gerne have vist ligningen, og lad mig også bare se R i anden forklaringsgrad. Sådan. Så har jeg den her. Og jeg har faktisk smukkeseret lidt herover, så springer lige til det. Det er fuldstændig det samme som før. Jeg har bare gjort teksterne lidt større og skrevet på akserne, hvad det betyder. Så her har vi altså en tendenslinje, det vil sige, at vi har fundet den ved lineær regression og sørget for, at regressionslinjen skal gå igennem 0,0. Så hvad har vi egentlig her på x-aksen? Der har vi antallet af bakterier, og på y-aksen har vi tilvæksten per minut. Og her står der altså, at sammenhængen imellem tilvæksten per minut, som her bliver kaldt for y, er lige med 0,0195 gange x, som i det her tilfælde altså er antallet af bakterier. Så lad os prøve at kigge lidt nærmere på det. Så vi har altså her en model for, hvordan tilvæksten per minut afhænger af antallet af bakterier. Så y, det er tilvæksten per minut. Den kan vi jo kalde for delta n over delta x. Fordi hvis vi siger, at tiden i minutter er vores x, antallet af bakterier er vores n, så må det være sådan. Så tilvæksten per minut kan altså skrives som 0,0195. Og så står der godt nok x heroppe, men hvad er det for et x? Jamen det er jo... Det er jo x-aksen her, som er antallet af bakterier, altså store n. Så sådan ser det ud. Og hvis vi kigger på tilvæksten per minut, jamen den kan vi faktisk approximere med differentialkoefficienten, en mærke. Vi husker, at hvis vi har her x og n og en graf her, ja, så er delta n over delta x, det svarer altså til, at vi har en tilvækst her på x-aksen på delta x, svarende til en, og dertil svarer en tilvækst på den anden variabel, og delta n over delta x, jamen det er jo hældningen for til kanten. Og differentialkoefficienten, jamen det er den øjeblikkelige væksthastighed. Det er altså tangenthældningen. Men vi ved jo, at når delta x går mod 0, så går sekanthældningen imod tangenthældningen, imod differentialkoefficienten. Så vi kan altså approximere den her størrelse delta n over x med en mærke. Så nu har vi altså faktisk en differentialligning. En mærke er lige med 0,0195 gange n. Og den skal vi så gå videre og løse. Ja, så er jeg gået ind i mit kasseværktøj i TI Inspire. Og jeg har skrevet min differentialligning op her og har brugt kommandoen dissolve ind i et matematikfelt til at løse differentialligningen. Nu har jeg skiftet navn til y. Y mærke er lige med 0,0195 gange y. Jeg har altså skrevet y i stedet for
store ende. Og så har jeg brugt så har jeg også indsat en startbetingelse, nemlig at efter 126 minutter, så stod der i vores tabel, der var der 24.618 bakterier, så det har jeg skrevet ind her. Og så komma x, komma y, sådan som vi plejer. Og kasseværktøjet har løst differentialligningen, og løsningen, den er hernede, det er altså en eksponentiel funktion. Og jeg kan se, at bakteriekolonien vokser med næsten 2% per minut, ifølge den her model. Og hvis jeg tegner grafen for funktionen her, n af x, altså grafen for antallet af bakterier som funktion af tiden, ja, så ser det sådan her ud, så det er en typisk eksponentiel vækst. Og det kan jo sagtens være rigtigt i kortere tidsrum, men over længere tidsrum, så er det ikke realistisk, at bakteriepopulationen bliver ved med at vokse eksponentielt. Så lad os kigge på en anden model for bakterievækst. Ja, så for lige at samle op, så kiggede vi altså på tilvæksten per minut, og vi så på tilvæksten per minut som funktion af antallet af bakterier, og så fik vi en differentialligningsmodel, eller vi fik kunne opskrive en differentialligning som den her, og når man løser den, så får man en eksponentiel funktion, og eksponentiel vækst er ikke realistisk i det lange løb. Så lad os kigge på en anden. Lad os prøve at opstille en anden differentialligning. I stedet for at se på tilvæksten per minut, så kan vi se på den relative tilvækst. Den relative tilvækst, det er jo altså tilvæksten målt i forhold til antallet af bakterier, altså målt i forhold til populationen. Så den relative tilvækst, det er tilvæksten per minut divideret med antallet af bakterier. Og det gør jeg hele vejen ned, så jeg kopierer simpelthen min formel ned af her. Sådan. Og så er der et par steder her, hvor det ikke giver mening. Der sletter jeg bare. Sådan. Så her har jeg altså, at omkring 1 minut er den relative tilvækst på 0,026. Det betyder altså cirka 2,6% vokser populationen lige omkring 1 minut. Og nu kunne man jo så forestille sig, at den relative tilvækst den ser ud til at blive mindre og mindre, som tiden går. Så det kunne man jo få en mistanke om, at det måske var en lineær aftagende funktion af tiden i minutter. Og lad os prøve at se på det. Så jeg markerer tiden i minutter og den relative tilvækst. Og så afsætter jeg igen et punktdiagram. Og prøver at lave mig en tendenslinje. Sådan her. Og jeg klikker på et af punkterne og tilføjer. Nej, det var forkert. Sådan der. Og tilføjer tendenslinje. Ja. Og det skulle være en lineær. Og ja, den her gang skal jeg jo ikke have skæring i 0,0. Men jeg vil gerne have vist ligningen og forklaringsgraden. Sådan. Ja, og jeg har smukkeseret diagrammet lidt herover, så man kan se, at tendenslinjen har denne her regneforskrift. Og lad os kigge lidt nærmere på den. Ja, så vi har altså fået en model som den her. Og y i vores tilfælde, det er jo altså så den relative tilvækst
per minut. Og den relative tilvækst per minut, det er jo tilvæksten per minut. I forhold til antallet af bakterier. Så det er vores y. Og vores x her, det er jo antallet af minutter. Og den kolonne har vi faktisk kaldt for x. Så det er fint nok. Så hvad står der egentlig? Der står delta n over delta x. Det er jo det, som vi har, vi kan approximere med differentialkoefficienten en mærke. Det bliver divideret med antallet af bakterier. Så vi har altså her, at den relativ tilvækst per minut, den kan vi approximere med vækstraten. Det her, det kalder vi vækstraten. Vækstraten, det er væksthastigheden i forhold til antallet af bakterier. Så der står altså, at vækstraten kan skrives som hvad står der der? Minus 4. Og så står der et stort e. Minus 0,5 gange x. Plus 0,0251. Det her tal, det betyder simpelthen minus 4 gange med 10 opløftet i minus 5. Så hvis jeg skal skrive det som decimaltal, så bliver det altså så skal jeg altså flytte kommaet 5 pladser til venstre. Så det bliver minus 0,0004. Så har jeg flyttet kommaet 5 pladser. Startet her. 1 2 3 4 5. Sådan. Så nu har jeg altså en differentialligningsmodel, som hedder en mærke over n er lige med minus 0,0004 gange x plus 0,0251. Og den differentialligning, den kan jeg prøve at løse. Ja, så har jeg skrevet differentialligningen ind i mit CAS-værktøj i TI Inspire. Og det her, det var min differentialligning. Og jeg kan jo omskrive den, hvis jeg har lyst til det. Så jeg kan isolere differentialkoefficienten. Og så skrive den ind i dissolve-kommandoen. Og igen bruger jeg samme startbetingelse, nemlig at der er 24.618 bakterier efter 126 minutter. Det var en af dataene, som vi startede med. Og så får jeg en funktion, der ser sådan her ud, altså min funktion store n af x, antallet af bakterier som funktion af tiden i minutter, kan skrives på den her måde, så det er altså en slags eksponential funktion, hvor eksponenten er et andengradspolynomium. Og hvis jeg tegner grafen for det her polynomium, jeg kan jo lige vise, hvordan det ser ud, når jeg tilføjer en graf. Og gerne vil tegne funktionen n af x. Så sker der i første omgang ikke rigtig noget, men det er jo fordi, jeg skal indstille mit koordinatsystem, så jeg overhovedet kan se noget. Så jeg kan starte med at indstille x-aksen, hvis jeg holder shift-tasten nede og trækker lidt her i x-aksen. Så tror jeg, nu fik jeg vist lidt for mig. Jo, hvor meget skal jeg have? Skal jeg have lidt mere, tror jeg. Lad os se på, hvad der sker i løbet af 400 minutter. Nu har jeg indstillet min x-akse, og så kan jeg vælge zoom fit herinde i vindue zoom.
Der kan jeg bruge den, der hedder Zoom Fit, fordi så indstiller den automatisk anden aksen, så når jeg kan se grafen i det her interval. Jeg vil gerne se den i et lidt større x-interval, så jeg trækker lige lidt mere, og så bruger jeg, jeg kunne bruge Zoom Fit igen, eller jeg kan bare trække lidt i x-aksen, eller i y-aksen også. Sådan. Så kan jeg se, at jeg får en graf frem, som, som altså vokser og vokser, og jeg har tegnet den i forvejen hernede. Vokser og vokser, og hvor høj bliver den? Hvor mange bakterier kommer vi op på? Jeg kan jo spore grafen og se, at jeg kommer op på her. Der er maksimum på, som er indtræffer efter 609 minutter. Og der står 3,74 e plus 6, det vil sige 3,7 gange 10 i 6. Så det er altså 3,7 millioner bakterier. Og efter at have vokset sig så stor, så aftager populationen og uddør fuldstændig til sidst. Så det er måske ikke nogen særlig realistisk model for væksten. Egentlig kan vi jo godt forestille os, at bakterierne på et tidspunkt topper, og måske kunne de også godt aftage lidt, antallet aftage, men at de fuldstændig dør ud på den her måde, det virker ikke helt realistisk. Så jeg tror, vi kigger på en tredje differentialligningsmodel, som har nogle andre egenskaber. Så det vi lige har set på, det var altså, at den relative tilvækst per minut er en lineært aftagende funktion af tiden. Og vi brugte regression til at finde en model for den relative tilvækst per minut som funktion af tiden. Og den kunne vi så fortolke som vækstraten, kunne beskrives som en lineær funktion af tiden. Og det her, det er jo en differentialligning, som vi løste i, som jeg løste i TI Inspire, og fandt en funktion, NAX, og den her funktion havde en lidt mærkelig egenskab, nemlig at bakterierne voksede meget kraftigt, og så uddøde de lige så hurtigt. Og det er ikke så helt så realistisk, så nu lad os prøve at gå tilbage til Excel-arket og regne lidt anderledes. Ja, nu har vi set på tilvæksten per minut som funktion af antallet af bakterier. Det viste sig at være eksponentiel vækst, som ikke er realistisk i det lange løb. Så har vi lige set på den relative tilvækst som funktion af tiden i minutter, og den var heller ikke helt realistisk. Så nu kan vi jo se på den relative tilvækst som funktion af antallet af bakterier. Fordi det var måske meget naturligt, at den relative tilvækst, som vi jo kan fortolke som en slags, eller vi kan approximere vækstraten som en relativ tilvækst per minut, at vækstraten faktisk falder, når antallet af bakterier bliver større. Det virker logisk, fordi når antallet af bakterier vokser, så bliver der knaphed på ressourcerne. Der bliver pladsmangel, så bakterierne har det ikke så godt længere. De formerer sig nok ikke lige så hurtigt, og de begynder også at dø. Så derfor så virker det rimeligt, at vækstraten falder med i takt med, at antallet af bakterier bliver større. Så det er det, jeg har afbildet her. Så på x-aksen, eller på første aksen, har jeg antallet af bakterier, og på anden aksen har jeg den relative tilvækst per minut. Og så har jeg lavet lineær regression og fundet denne her regressionsligning. Og lad os kigge lidt nærmere på den. Så vi har altså fået denne her model, hvor y, det er den relative tilvækst
per minut. Så det er altså den, vi kan bruge vækstraten, en mærke over n som y. Og x, ja, hvad er x? På x-aksen her har vi antallet af bakterier, så det er sådan set n. Så det der x, det er altså i virkeligheden n. Så jeg kan skrive hernede, at den relative tilvækst per minut, det er altså den, vi kan approximere med en mærke over n. Den kan skrives som minus 2e minus 0,7, det vil sige, det er minus 2 gange med 10 i minus 7 gange n plus 0,0249. Og det her tal, det kan jeg jo også skrive som minus 2. Jeg kan skrive det som minus 0,0004 5, 6, og så skal vi have et total her. Sådan. N og plus og så videre. Ja, så den her differentialligning, den kan jeg jo også løse. Og det kan jeg gøre over i mit kasseværktøj. Ja, så er jeg over i TI Inspire, hvor jeg har skrevet min differentialligning ind i dSolve, og differentialligningen, den har jeg lige skrevet lidt pænt her, og jeg kan jo isolere en mærke. Det er ikke absolut nødvendigt inde i dSolve, men det plejer jeg nu at gøre. Og så plejer jeg at bruge y i stedet for n. Men det er vist heller ikke helt afgørende. Så jeg skriver min differentialligning ind her, og så bruger jeg igen begyndelsesbetingelsen her, at efter 126 minutter er der 24.618 bakterier. Og så får jeg den her løsning. Det vil sige, min N, jeg kan jo lige et øjeblik gøre det stort her. Inspire er jo ikke, skelner ikke mellem store og små bogstaver, så det betyder ikke noget. Og den her funktion, den kan faktisk omskrives til det her, så kan man bedre genkende det som en som logistisk vækst. Og jeg kan lige vise, hvordan omskrivningen foregår lige om et øjeblik. Inden vi gør det, så lad os lige se på grafen for funktionen. Den har den her typiske logistiske form, at antallet af bakterier, bakteriekolonien, den vokser hurtigt i starten, næsten eksponentielt. Og så på et tidspunkt, så bremser væksten op og bliver langsommere og langsommere. Og når vi når bærekapaciteten her, så er væksten gået i stå. Så kan vi jo prøve at finde ud af, jamen, hvad er bærekapaciteten? Ja, det kan man jo faktisk se på regnforskriften her. Det må være de 124.500 bakterier. Og jeg kan også se det her på grafen, hvis jeg tegner en vandret linje i 124.500, så ser jeg, at det passer med bærekapaciteten. Ja, og logistisk vækst er jo en meget udbredt vækstform. Der er mange populationer, der vokser efter en logistisk kurve. Så alt i alt, så synes jeg, at den sidste model her er den mest realistiske. Men lad os lige se på, hvordan man kan omskrive den her formel på den her til den her måde. Ja, lad os se, hvordan regnforskriften kan omskrives til den her form. Hvis vi nu lige kigger på det, så har vi jo de 124.500, det er så dem, der står her. Så der er noget her, jeg skal af med. Jeg skal faktisk dividere med det her i tæller og nævner. Men hvis nu jeg lige ser på, hvordan kan 1,02521 skrives som e, altså Euler-tallet, opløftet i en konstant.
Ja, hvis nu jeg tager den naturlige logaritme på begge sider her, så tager jeg den også her. Men der kan jeg jo udnytte regnereglen for logaritmer. Så den naturlige logaritme til e opløftet i k, det er jo det samme som k gange den naturlige logaritme til e. Men den naturlige logaritme til e, det er jo 1. Så her står altså, at konstanten k, eksponenten heroppe, den kan jeg finde ved at tage ln til grundtallet her. Det vil sige, jeg kan starte med lige at omskrive 1,02521 i x'te, kan jeg skrive som e opløftet til, lad os lige se, hvad ln er. Lad os lige regne ud, hvad er ln til 1,02521. Det kan man jo spørge sin lommeregner om, og det viser sig at være 0,025. Så det er altså det samme som 0,025 gange x. Sådan. Så den her omskrivning, den kan jeg jo lige lave allerførst. Hvad står der så? Ja, så står der, at n af x er lige med 124.500 gange e opløftet i 0,025x divideret med e opløftet i 0,025x plus 93,5. Jeg sparer lidt på decimalerne her. Ja, så forlænger jeg i tæller og nævner med e opløftet i minus 0,025x. Så skal jeg jo lige huske at lave en parentes hernede. Og hvorfor gør jeg det? Ja, det gør jeg, fordi at når jeg ganger e opløftet i 0,025x med e opløftet i minus den samme eksponent, ja, så giver det her jo 1. Alt det her, det giver 1. Så i tælleren står der bare 124.500 gange med 1, behøver jeg ikke at skrive. Hernede, ja, når jeg ganger ind i parentesen her, så er det jo det samme grundtal e ganget med, hvor eksponenterne har modsat fortegn, så der bliver det på samme måde, når jeg ganger e opløftet i 0,025x med e opløftet i minus 0,025x, ja, så giver det 1. Så første led bliver 1. Og andet led, ja, det bliver så bare 93,5 gange med e opløftet i minus 0,025x. Sådan, og det var jo lige præcis den omskrivning, jeg ville lave. Så nu har vi altså set på den relative tilvækst per minut som funktion af antallet af bakterier. Det har vi herover. Og fundet en lineær funktion, der beskriver den sammenhæng. Det har vi oversat til en differentialligning, en logistisk differentialligning viser det sig at være, og fået kasseværktøjet til at løse den her ligning, og det er jo logistisk vækst, som vi kender det. Ja, så er de her tre forskellige differentialligninger, differentialligningsmodeller, der er den her nok den mest realistiske.